Hej og velkommen tilbage til noget med der. I dag spiller vi Minecraft. Ja. Og vi spiller som vagt. På priser. Ja. Det er sådan lidt. Spiller som vagt. Og bare pisse mange penge. Jeg kunne ikke op. Men B-vagt er ikke lavet endnu, så jeg bruger jo noget andet. Så jeg er nede i C lige nu. Ja. Her er min dejlige hytte. Der er en YouTuber. Magi og buff. Med svær. Ja. Det er sådan lidt. Men se hvad vi kan lave. Skal få ting. Skal sælge dem. Dræb andre folk hvis de gør noget lovligt. Håber i sidste episode det var inde at spille lidt Prison som en ven. Ja, han er nok han er i skole og sådan noget. Jeg har hjertet rundt om mig. Det fik jeg som med til det. Altså det er ærgerligt at man ikke kan lave det der. Det er der ikke på. Nå. Altså det er bare en lille kort ting om jeg skal lave. Hvad jeg skal lave på min serie. Jeg laver Prison. Let's go hvis det virker. Og hvis I tjekker den her ud, så er det vagt episode 1. Hvis I vil se sådan noget, så like. Hvis I ikke vil se sådan noget her, så dislike. Altså, det er bare sådan, altså når jeg sidder og spiller som vagt herinde på serveren. Det er sådan en server IP, som jeg vil lægge ned i kommentaren. Ja. Ligger ned i kommentaren. Så ja. Så er jeg kun til en anden vagt eller sådan noget. Så skal vi lige prøve at tjekke det. Nej, det kan vi ikke. Nå. Jeg tror han er vagt. Så ja. Altså, der er noget af blomstermarkedet. Jeg ved ikke, hvad det er, men herinde er vagt åbent lige her. Her kan vi gå ind og tage buff. Alle 3 buff. Så kan vi gå op her. Ja, det har jeg set, når jeg kigger den. Ja. Så kan man gå ned her. Der er en ejercelle allerede. Så kigger vi her. Og ja, det er også sådan noget med at sælge og købe her. Så mit gear, det her gear, som jeg har på lige nu. Ejeren han skulle bruge det, så det er sådan, ja, vi kan ikke komme længere dernede af, fordi altså, det er bare det. Det er bare en lille episode, jeg har lagt op på 4 minutter. Vi ses, folkens.